Ja, for omkring et års tid siden, der var jeg på barsel og blev opsagt i min barsel. Og inden jeg gik på barsel, der havde jeg faktisk været i den situation, at jeg var ansat i en mindre virksomhed inden for medicinalbranchen, hvor at jeg havde siddet med forretningsanalyse og med kommunikation. Og den her virksomhed havde været igennem en kæmpe opstrukturering i løbet af, men faktisk over et års tid, hvor at, der var rigtig mange mennesker, som var blevet afskediget, og man havde lagt produktionen til udlandet. Og i forbindelse med det her, der var der rigtig mange opgaver, som faldt ned mellem to stole. Og det var så faktisk mig, som tog mange af de der opgaver ind. Så da jeg gik på barsel, der havde jeg den der fornemmelse af, hvad er det egentlig, jeg vil? Altså er det, jeg havde siddet både med analyse selvfølgelig og kommunikation i form af min titel, men havde egentlig også taget HR-emner ind og rekruttering ind og afskedelser og al administrationen i det. Jeg sad også med kantine og med rengøring, og lige pludselig så havde jeg alle de her ting, og vidste egentlig slet ikke, hvad jeg faktisk havde lyst til at leve, da jeg gik på barsel. Så under min barsel, ja, det blev jeg så afskedet og skulle til at overveje, hvad var det egentlig, jeg ville, hvad havde jeg lyst til, hvad var mine kompetencer, og hvor skulle jeg starte hen, og hvordan skulle jeg komme i gang. Og når man er på barsel, så går man derhjemme i sin egen lille verden, med sit eget lille dejlige barn og sin familie, og glemmer måske lidt, hvad sker der derude. Og samtidig så var jeg måske også lidt bange for, at når man så har været væk et år, hvordan kommer man så egentlig tilbage ind på arbejdsmarkedet, og der havde jeg rigtig, rigtig mange bekymringer omkring det. Så skete der det, at jeg sad og kiggede lidt på internettet og kiggede på jobannoncer selvfølgelig, og så den her virksomhed og logoet. Der er et eller andet, der rører ved mig der. Der er et eller andet. Det var egentlig ikke stillingen, men det var logoet. Der var et eller andet. Der var en eller anden mavefornemmelse, der gjorde, at det måtte jeg bare kigge på nærmere på. Gik ind på hjemmesiden og så også, at de havde karriererådgivning. Ringede så til Rikke, var det så, og talte med hende og havde den rigtige mavefornemmelse og tænkte på, at jeg skal have noget hjælp til, hvordan jeg egentlig kommer videre i det her og finder ud af, hvad jeg har lyst til at lave. Og kunne være 100% ærlig, fordi man kan selvfølgelig godt selv vende tingene med sin mand derhjemme, eller sine venner og sine tidligere kollegaer, og hvad man ellers har i sit netværk. Men det er ikke det samme, for alle har en eller anden holdning, eller en eller anden kender mig som person, og jeg havde brug for nogen, som var fuldstændig neutrale, og som bare kiggede på mig og lyttede 100% til, hvad jeg sagde, og ikke havde alle mulige gode idéer. Jo, selvfølgelig gode idéer, men det skulle handle om mig som person og mine ønsker. Så jeg kom op hos Rikke og blev taget super positivt imod, og fik faktisk kæmpe kram, som var noget af det, som jeg satte rigtig meget pris på. Og tænkte, hold kæft mand, hvor er det bare fedt at blive taget imod på den måde. Den første gang talte vi meget sådan om hele min situation, og hvad jeg havde lyst til, og hvordan jeg ligesom kom videre med de kompetencer, og jeg fik sporet mig lidt ind på, jamen, hvad er det egentlig, jeg vil, og hvad kan jeg udelukke, at jeg ikke vil. Det var måske det letteste faktisk at starte med. Og efterhånden som tiden gik, så fandt jeg også ud af, at jeg havde faktisk et kæmpe problem med de her test, som man skal igennem, når man skal ud og have et job. Det var ikke så meget personlighedstestene, fordi ja, dem har jeg ikke nogen problemer med, men det var de her logiske tests, som jeg havde fået en eller anden angst overfor, om jeg nu også kunne klare dem, om jeg er dygtig nok, og om min score ville være høj nok, og jeg var nok bange for, at andre folk skulle bedømme mig på min intelligens på en eller anden måde, ud fra en eller anden test. Jeg arbejdede meget med visualisering og vejrtrækningsøvelser, og det viste sig faktisk også, at de her tests her, det var jo slet ikke noget problem. Altså jeg lærte, at hvis der var noget, jeg stod overfor i testen, som jeg ikke lige umiddelbart kunne løse, jamen så skulle jeg bare trække vejret og tælle til 10 og komme tilbage og lade være med at få alle de her følelser til at styre mig. Men få mit hoved til at tænke, jamen selvfølgelig kan jeg det, og kan jeg ikke det, så springer jeg den over. Så det var noget med det her med at visualisere og trække vejret og tage det roligt og ikke blive bange for tingene. Og samtidig så tag det med ro. Altså slap af. Tag det som noget sjovt. Jeg gik op hos Rikke igennem noget tid og fik også rettet mit CV lidt til, fik sporet mig ind på nogle kompetencer, og Rikke hun kom så med en stilling og sagde, kunne det her være noget for dig? Og jeg ventede lidt, fordi det var meget analyse, der var meget rapportering, og det var måske ikke lige noget af det, som jeg så, det var rigtig stærkt på, men Rikke fik alligevel overtalt mig til, at
der kunne faktisk være nogle rigtig gode elementer i det her, også nogle ting, som jeg kunne bidrage rigtig meget til i den funktion og i det team, som jeg nu skulle arbejde i. Jeg havde det med hjemme og vende selvfølgelig med min mand, og vi har talt rigtig meget om det, og jeg tog til samtale, det var ude i lufthavnen, og fik faktisk jobbet, og fik jo selvfølgelig også afklaret alle de der spørgsmål, jeg havde omkring, hvad indeholder det her job egentlig, og et år senere, jamen, der sidder jeg i det job og er super glad for det, og selvfølgelig er der nogle tanker omkring, jamen, hvad er den rette hylde, men et skridt på vejen, det er det i hvert fald, og det er helt klart den rigtige måde at gøre det på. Jeg vil også anbefale til alle, hvis der er nogen, der sidder i den situation, jamen, altså det er rigtig, rigtig svært at klare tingene selv. Så få noget hjælp, om det er den ene eller den anden måde, men jeg tror bare, at man skal få noget hjælp, noget professionel hjælp, få nogen ind, som ved, hvad de taler om, og som kan hjælpe en og lytte en til en og være der 100%. Det er i hvert fald det, jeg har fundet ud af det. Jeg har også lært, at jeg skal tro på mig selv, at jeg faktisk har rigtig mange gode kompetencer. Så held og lykke til jer alle.